Hej alle sammen og velkommen tilbage til Minecraft. Jeg har bygget den her monsterspawner her, og jeg tror det er en af de eneste ting jeg har lært at bygge. Ja, den virker faktisk. Har Morten lige bygget noget der virker? Ja, og som I kan se, så der fyrer bare monster ned. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi lige byggede sådan en lille voldgrav rundt her, hvis der nu kommer nogle monster udefra, der vil sådan smadre en, imens man er i gang med at hakke derinde. Forstår I, hvad I mener? Se ikke alle de kloge ting, jeg får gjort i Minecraft. Se, så har jeg sådan en voldgrav her, og så tænker jeg, så kunne man måske sætte en iron dør her. På den her måde, så kommer der ikke nogen irriterende monster og skal gøre alt muligt fis. Det ser ikke så godt ud, vel? Nu sætter jeg lige noget vand hernede, for jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lige gjorde det. Nu er der bare vand dernede. Jeg ved ikke lige. Det ser sejt ud. Man tænker bare, what? Vand og alt muligt. Ja ja, hvad vil I være? I kan alligevel ikke noget som helst. Lad os lige se hvilket... Snap af. Lad os lige se hvad vi har fået at loot af alle de monstre vi har smadret indtil videre. Okay. Er der virkelig nogen af dem der smider irons? Kom så med nogle zombier jeg kan slå. I'm ready to kill you all. Prøv at se, vi er allerede snart i level 30. Det er fantastisk. Er du også en glad lille vose der bare sidder der og venter på, at sin ejermand kommer med et lille kødben til sig? Det gør jeg aldrig. Hvorfor kommer der ikke nogen monster nu? Er det seriøst, det her? Ved I hvad? Det kan ikke passe. Nu hopper jeg op og kigger. Er der overhovedet nogen monster? Jeg kan ikke se nogen monster. Der er kun lige jer to der. Jeg forstår ikke, hvorfor virker det her ikke mere? Så der må simpelthen ikke være nogen voldgrav. Kæft, hvor er det dumt. Fint. Jamen, så skal der da heller ikke være nogen voldgrav, hvis det skal være sådan der. Nu burde det virke. Se, nu virker det. Hvad? I don't get this. Men okay. Hvad hvis jeg laver en voldgrav rundt her? Stupid monsters. You're stupid all. You're all stupid. Nu er der en voldgrav hele vejen rundt om. Altså, nu burde der ikke kunne komme nogen monstre herinde. Der kan selvfølgelig godt spawne nogen her. Hvilket der lige gjorde. En af de ting, jeg virkelig godt kunne tænke mig at gøre i dagens... Ej, nej, du får ikke lov til... Flip! Nej! Nej, jeg skal... Så bliver du dernede. Hov, ej, se, nu ramte jeg ham på grund af dig, zombie. Og hund, du fangede der... Ej, nu kører det ikke særlig godt. Det er zombien, der er fjenden her. Lama, forstår du ikke? Hund, det var ikke meningen, du skulle dræbe ham. Nå, whatever. Vi tager den her lead. Det er fint. Der er noget i vejen her. Hvorfor spawner de nu ikke igen? Der må bare ikke være en voldgrav, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Nogle gange virker farmen sygt mega godt, andre gange virker den ikke. Og det er som om hver gang, at jeg lige laver en anden voldgrav, så virker den sgu ikke mere. Jeg forstår ikke det her. Jeg forstår ikke Minecraft. Vi skal i høj level, og det bliver vi sgu nødt til, fordi at jeg skal enchante en masse ting. Jeg hopper lige op i neder, og så skal vi altså lige i over level 30. Min monsterspawner, den virker ikke lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Her er neder altid en sikker vinder i at komme i høj level på kortest tid. Jeg er i level 36, det var faktisk det, jeg ville. Udover det, så har jeg fundet det her slot. Og jeg ved ikke, om det er det, jeg allerede... Jeg ved ikke, om det er det, jeg allerede har været inde i, men nu hopper jeg så ind i det. Det var godt nok ikke lige det, jeg havde tænkt, jeg skulle. Men altså, nu når vi er her, så kan vi jo da lige så godt lige... Hvad med herovre? En kiste! Okay, jeg har ikke været her før. Det gider jeg ikke lige have, det der. Sorry to say. Der er to kister her. Ej, jeg har jo... Det her, det har jeg jo bare allerede. Diamonds! Det var sgu da lækkert. Mega nemt. Jeg gider faktisk ikke at være her mere. Jeg vil bare væk. Væk. En sæk med lakrids konfekt. Vi kommer lige af med alle de her nedre ting. Jeg ikke lige helt forstår, hvad jeg skal bruge til. Jeg vil rigtig gerne have noget højere level på de her to ting her. Og en pickaxe selvfølgelig. Det kan også være det, vi skal have en chance. Lad os se, hvad det bliver. Er det ikke spændende? Det bliver godt nok spændende. Jeg har aldrig været i level 38 før. Det er faktisk ret vildt. Jeg ved godt, for brug gamers, der er det nok ikke... Men lad os se, hvad vi kan få her i en pickaxe. Effektivitet IV. Det er ret nice, faktisk. Hvad med svær? Sharpness IV. Det er sgu da også meget godt. Er det ikke det? Hvad med den her? Protection IV. Der er så meget godt. Hvad skal vi gøre? Okay, vi starter med den her. Protection IV Unbreaking. Hvad er det, man kan putte power på? Det ved jeg ikke. Det bliver lige den, vi tog. For 23. Jeg tror faktisk, at det er det der, hvor at man får flere diamonds, når man hakker. Det skal vi have.
Okay, og så har vi ikke flere levels. Vi hopper lige ned i vores lille monsterfarm. Det kunne jo være. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke virker mere. Ved du hvad? Det skal du bare ikke gøre så meget mig, det der. Jeg mangler et lille bitte XP mere. Jeg vil bare have en enkelt lille XP mere, ikke? Bare en lille bitte XP. Er min lama der stadigvæk? Godt. I det mindste er der noget, der er godt så. I spawner alle steder på nær inde i min spawner lige nu. Hvordan kan I overhovedet tillade jer det? Nej, se! Gå væk. Kan jeg overhovedet få nogle pile? Nå, der er min hund. Bang, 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 bang. Så, det er ret nice, vi fik noget effektivitet 4, Unbreaking 3, Fortune 3 på den her Diamond Pickaxe. Jeg tror, den er ret fed, den her pickaxe egentlig. Den er sgu ikke dårlig. Lad os se, hvad vi nu kan få. Fortune 2, det er ikke så godt. Det kunne de godt have gjort bedre. Jeg tænker, vi tager den her Knockback 2. Det føler jeg, det er meget nice. Smite, EV, Fire Aspect, Knockback. Jeg har bare 3 diamonds hver på mig. Der er ingen, der skal f*** med mig. Det der irriterende ikke kan komme, når jeg faktisk lige skal bruge jer til noget. Nå, men så hopper vi ned og tester den her Fortune Diamond Pickaxe. Jeg glæder mig som et lille barn til at prøve den her. Kassa. Hvor skal vi teste? Nu prøver vi lige at hakke det her. Det går hurtigt. Det går sgu hurtigt. Nej, vi skal da lige se, hvor hurtigt vi kan hakke det her. Er det ikke meningen, at jeg skulle få sådan sygt mange, og ikke kun én? I don't get this. Nu finder vi lige nogle diamonds, ikke? Det gør vi bare lige sådan mega hurtigt lige. Og så skal vi lige se, om den faktisk virker, den her pickaxe. Om man får et eller andet helt sindssygt. Du skal ikke lige lade være. Hov. Okay, der fik vi også lige testet, hvor svært det er. Okay, er I klar? Nu tester vi det. Det gik faktisk ret hurtigt, vi lige fandt diamanter. Fortune 3, er I klar? Det var en, vi hakkede der, ikke? Så fik vi 2. Kunne det være bedre? Det kunne da godt have været lidt bedre, tænker jeg. Nu skal vi lige af med noget af alt det her fis her. Okay. Prøv lige at se, altså 14 diamanter på det der lille stykke. Er du med, Hibu? Ja, du hyggede rigtigt med farmand ude at finde diamanter, hva'? Ja, nu skal du ikke stå i vejen. Gider du lade være med at være foran mig? Hibu, kan du ikke se, at jeg skal hakke den der vej? Prøv at se, hvad der sker. Jeg kan jo ikke... Tænk, hvis der ligger diamonds derhen. Hibu, nu lad du være. Lad så være. Vi mangler virkelig ikke særlig meget for at komme i level 30. Altså, det kunne være sindssygt, hvis der bare lige var en enkelt lille kul. Bare lige en enkelt lille bitte kul. Nej, ikke dig. Ikke dig. Hund! Hvad sker der med min hund? Hund, dræb ham! You little mother... Kæft en idiot, ikke? Nå, men han gjorde da, at vi kom i level 30, så fedt. Jeg tænker, vi gemmer det her syge svær, vi har fået. Smite EV Fire Aspect, den er ret fed. Jeg tænker, den vil være god at have, når vi skal ud på de her vilde kampe. Vi kan lige så godt bruge vores diamanter. Det er lige meget. Har alligevel så meget. Whatever, I'm so rich. I'm like, I don't even care. I'm so rich. Og med det der, den nye pickaxe, vi har fået, så vi går aldrig ned på diamanter mere. Sharpness 3 er kedeligt. Ved du hvad, vi tager det sgu på vores, den her. Se, den fik en masse gode sager. Skal vi lige gå ud og teste den på det 3? Det synes jeg. Effektiv EV. Det betyder, at den er super hurtig. Okay. Den kan sgu alligevel lidt, den her, ikke? Prøv at se her. Jamen, det er sgu rart, fordi jeg magter sgu ikke at hakke træ. Altså, det er sådan noget, man ikke gider. Nu har jeg allerede snart fældet hele den her skov, jo. Okay. Det var sgu også lige en overdrivelse. Det bliver ikke bedre, og så er der også lidt æble til mig derinde, der gemmer sig. Og ved I, hvad vi kan gøre med det her træ her? Vi kan selvfølgelig lave det om, og så kan vi jo faktisk lave det, jeg altid gerne har velgjort her. Se, når jeg skal ned til min monsterspawn, jeg skal hoppe som sådan en kanin ned hver gang. Det er der heller ikke nogen, der gider se på. Så har jeg sgu en fin lille... Gider du godt at være med? Du nøjer mig sgu da ud, når hele dit store ansigt bare kommer op i hovedet på mig. Så nu laver jeg lige nogle trapper. Så går det endnu mere hurtigt med at komme op og ned, op og ned, op og ned. Og jeg manglede selvfølgelig lige en, ikke? Altså det er så irriterende, at jeg næsten ikke gider at lave det. Det er sgu en fin trap. Den er lige så grim som den anden. Hun, er du klar til, at vi lige går i krig mod nogen herop? Er du klar til, at vi lige smadrer nogle mennesker herop? Kom. Nu tager vi den lige på hardcore, så bliver det sindssygt. Nu bliver det sindssygt. Hvorfor bliver det ikke sindssygt? Det er ikke særlig sindssygt, det her. Og en lille baby. Nå, synd for den. Synd for den, at den bare skulle dø på den måde. Den blev født og blev bare dræbt med det samme. Altså, jeg har den på hard. Kommer der snart noget? Nu burde der jo ske et eller andet, så. Og der har vi dig. Godt hund. Du er lige ved at dræbe ham.
Jeg kan godt lide, at skelettet bare sådan løber væk og mega bange for min hund. Der er en hund efter mig! Hvorfor løber den ikke væk fra mig? Det forstår jeg ikke. Den løber bare stadig væk fra min hund. Vi kommer i høj level af det her shit her. Hørte du det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det der? Hvad er det der? Dræb jeg den. Jeg dræb den. Ja, hvorfor er de der skeletter så bange for min hund? Jeg ved det ikke. Ha? Der kunne du vist ikke gøre noget, dumme fugl, halløj. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi poner det hele, Hibu. Vi poner dem alle. Nå, vi er level 30 igen, det vil sige, nu kan vi gå op og enchance noget mere igen. Og der ligger lige en zombie klar til Morten her. Bong. Jeg føler, vi har gjort dagens gode gerninger. Vi har udryddet hele Minecraft for zombier. Vi er sgu gode. Jamen, det er vi altså. Vi er sgu bare gode. Nu enchancer vi det her svær her. Hvad får vi? Sleeping Edge, det ved jeg ikke hvad er. Så tager vi bare det her. Folkens, tusind tak, fordi I så med i denne episode af Minecraft. Jeg håber, I kunne lide at følge med. Og skriv gerne i kommentaren, hvad jeg skal prøve at gøre i næste episode af Minecraft. Ha' det godt. Hej hej.